picken i mun! Nej! Det kan jeg ikke. Lad os gøre det her. Der er en lige ude foran. Er der en lige ude foran? Okay. Er det træet? Der. Nej, fuck. Hvordan vidste du det? Jeg kunne høre en sportsstemme, ja. Og så kiggede jeg i høret, så sad han bare... Lasse har fundet en mønt. Det vil sige, at han er på møntjagt lige nu. Og jeg har fundet ham over bagved. Nogen bagved, hvis han ikke går ind igen. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Han er sted. Åh, ja, han er ved campingvognen. Ja. Jeg ser ham. Sådan det, ja. Jeg tænkte lige, hvem er det, der har joinet vores chat? Det lyder ikke som en af drengene. Let's go! Man kan jo ikke engang høre de der pling. Så er der mønter. Kan du ikke lægge dig stille, altså? Hvor du? Oj, shit! Au, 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 au. Jeg blev beskudt, Jesper! Jesper! Ja. Hvordan? Nej! Goddammit, Jordan Skjold! Gå efter de andre! Gå efter mig! Jeg er bare en stille og rolig lille skraldemand! Hallo, ja? Kom nu! Så du har hoppet over det hele. Så der, jeg fik en mønt. Okay. Ja. Nej, hvor er en skrald. Hvordan kan man ramme det? Okay, jeg ved ikke. Der er en eller anden træsut i hvert fald. Au, au, au. Flere mønter værd. Jeg ved ikke, hvordan jeg... Jeg er på møntjagt. Okay, det er godt. Kan du ikke dø, mand? Øj! Sådan. Nej! Åh, thank god, mand. Øj, der er en herovre. Jesper, kom så! You got this. Jeg har lukket døren bagved, så kan han ikke komme ud. Så skal I bare finde om derinde. Nej, nej, nej! Nej, du var så tæt på at skjule dig der igen. Vent, kan man være en skruetrækker? Vi nakker skruetrækker, dreng. Wait, what? Ja, vi nakker skruetrækker. I'm hunting, looking for the proper... Kan jeg lade det til mig? Jeg tror fast! Jeg tror, Lasse er død. Jeg vidste ikke, om der var en mønt der. Det vidste jeg heller ikke. Det så jeg da ikke lige om. Du lyder så selvsikker, når du siger det på den måde. Hallo? Kom her! Nej, jeg nåede for mønten! Ja, og vi sammen med gold igen, så skal der bare høstes mønter. Ja, og ja, der, altså, op på... Jeg sidder bare og venter på... Han går among. Hvordan har du så meget liv i? Oh my god, der var en af jer, der løb lige forbi ham. Golden, hvordan går du til? Hvordan kan du... Tag damage ind det der! Du blev skudt af alien! Hvad sker der? Gold, du skal ikke blive overrasket over, hvis du ikke bliver inviteret med længere. Nej, ja. Du er too good, bro. Jeg siger ikke, at du er for god. Jeg siger bare, at vi andre, vi har ingen chance, okay? Jeg siger det på den her måde her. Hvis vi havde muligheden for at bet på, hvem der var, der vandt, så... Ja. Bet holden all. Så tag det som kompliment i hvert fald. Jeg har det gutteste gennemsnit. Der er nogen inde i laden? Nej. Jo! Er der ikke nogen lade? Det skal jeg nok selv bestemme. Er der det? Nej. Der er ikke nogen lade. Jeg er hele laden. Nej, ingen i laden overhovedet. Hvad? To sekunder. Jeg kunne svore på, at der var, du bevægede dig. Ej, der er en sat på her. Der er mønter, boys. Er der mønter? Jeg lover dig for, at der ikke er mønter endnu. Okay. Ah, der var nogle to mønter inde i laden. Din lille krabat. Så vi har fået en mønte inde i laden. Han nåede væk. Hvor mange mønter skal være her? Det er fire. Det er der ikke. Ja, efter ham. Lad os se os. Nej! Er du en lille en? Nej! Der var ved autocameraen. Der er en ved campingvognen. Nej! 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 Nej, hvor er den? Jeg bliver sagt nej! Nej! Hvorfor hører du ikke efter, Torben? Nå, okay, det var ikke dig, Torben. Det var Jep. Nice! Hvad? Hey! Du fik flest point i sidste end, eller hvad? Ja, der står sådan... Den vandt vi. Det ved jeg ikke. Der står vi ikke tøve også, men vi er tabt. Nå, det er fordi, det er bedst ud af to runder. Husk altid at skrive din yndlings Fortnite-youtubers kode i itemshoppen. Hvis du skriver min, som er værsinger, så smid en kommentar, så kan jeg give den et hjertetak. Nu skal man gøre så god, okay? Og ja, vi har guld. Har Lasse facecam på? Kan man kine den vandt? Lasse, han har facecam på. Hvorfor siger du, åh nej til det? Vent, har vi ikke Torben på vores hold? Eller har vi ikke Golden på vores hold? Nej. Så talte den ikke alligevel. Ja, det er for dumt. Nej! Det kan jeg ikke. Lad os gøre det her. Er det Ellen, der render rundt og skyder? Eller en torden? Jeg skyder bare alt muligt. Det er mig, mand. Torden, er du kvinden? Nej! Jeg stod der, mand. Nej, du så ikke noget som helst! Der er mønter, der er mønter. Sådan er Lasse, det er godt. Åh nej. Løb, Lasse. Løb. Nej. Ja, løb ind i ham, Lasse. Ah, udfordre ham. Jeg fik en! Sådan, kom kig. Der er to lige dernede. Jeg vil hoppe langt nok. Jeg så ringe. Der er en her. Nej, der er ikke. Nej, han... Øj, han er inde i huset. Øj, vender mig lige ind i huset. Han er han. Solid strategi. Så. Hvor er han? Ej, Jesper, han er bare... Han er styr på det. Nej, han er danset. Nej. Du kan blive dræbt. Gå ud nu. Hvad du? Er allerede død. Nej. Det er jo meningen, at det skulle være en god runde. Hvorfor hvis du kun får 3 point? 3 mønter. El, du har lavet 0. Du har lavet 0. Jeg er ved at komme til at tage en kano, okay? Jeg skulle prøve. Og Torten er en snud. Okay, hvem end der kan vælge siloen, uden at blive opdaget? Du får 100 kroner. Hvem var det, der prøvede at være campingvogn? Det var mig. Jeg kan godt lide, at I siger sådan helt opgivende. Sådan,
det var Lasse. Ej, jeg synes, det var et godt valg. Og der! Nej, han er lavet. Nej. Sådan, vi gjorde det! Det er så godt. 0 mønter! Oh my god. Yes, sådan. Okay, de fik 2 mønter. Men det var lige en mindre, end det var vores. El, du fik 0 point i hele det her. Han trappede på mønten. You suck! Jeg var oppe på mønten. Let's go! 9 point til os. 8 point til jer. 2 sekunder. Har vi... Okay, den tæller ikke, for vi Golden Jay er på den her hånd. Ja, vi har Ellen på. Men værsken er her, ikke? Nej. Jamen, jeg... Ellers så skal Propsten lige lade... Propsten skal lige lade sig dø hurtigt. Jamen, jeg røg ud lige der. Ellers så siger jeg bare, hvor de er. Hey, der er Silo! Ej, en danske bil! Jeg har aldrig set en bil landsvand. Det er sådan et MTV-crypt-sort. Nå, GG, god runde. Starting game. Hvorfor går jeg ud igen? Hvem er den sidste, der mangler at blive fundet? Ej, jeg kan... Ellen, når du endelig klarer det godt, så er det den runde, hvor det er meningen, at vi skal dø med vilje. Ellen, det tæller ikke det her! Nu løber jeg. Altså, jeg siger, hvad vil du ikke finde i din butik? Altså, det er den her! Det kan du ikke få! Ej, jeg sidder fast. Det er den her! Ej! Giv mig mønten! Yes! Yay, Ellen fik en møn! Woo! Wow, i den runde, der ikke tæller. Nej. Nej. Golden Jay er ikke med hold. Nej. Det er balanced. Alien og Golden Jay er sammen, så det er balanced. jeg kan godt lide, at vi kan høre på hinanden, at det her det efterhånden, du ved. Nu er vi et brud derinde, fordi alle folk begynder at være sådan, nej, jeg er på hold med ham der, eller jeg er på hold med ham. Hey, det her, det er jo faktisk de oprindelige hold. Hey, så tæller den penge i det fjerne. Der er penge herovre i hvert fald, ja. Hov. Hey. Han er inde i... Han går godt til den med 100p. Det er jeg. Nej! Der er inde i laden. Jamen, den tæller jo den her, Kamkin. Ikke har lortet for, at den ikke gør. Tæller eddermem ikke det der. Er der stået en stol der? 12 mønter. Wow. Hvorfor skyder jeg til mig? Der! Der! Nej! Sådan! Hvorfor stod han med kæld? Godt, Alien. Godt. Hvorfor dør jeg sammen? Jeg har lige mistet lyden i forhold. Jeg kan høre lad. Lasse, hvad er du der? Ja, du har gang i, Lasse. Jeg kunne høre dig. Jeg kunne bare høre... Hvorfor fik jeg ikke assist på det her kæde der? Men ved, det er en dårlig runde, når det er mig, der har fået flest point indtil videre på det her hold. Jeg kan lige det der efterhånden med, at man bare har Nemis sidste. Bare sådan, jeg går efter den der person, og hvis jeg får vedkommende, så er jeg glad og tager frisk. Så er det så tæller som sejr. Så vi må ikke lade dem få... Jeg tror, det er 3 minutter. Ja. Det burde jo være meget let, ikke? Ja. Jo, det er 3 minutter. Bare se for den der runde, hvor Golden fik 12. Den der lille dose, eller hvad af dem? Jeg synes ikke, den her pep-talk her, du laver, den nødvendigvis er særlig god. Here we go again. Er der noget, der skal der sidde? Er der mønter endnu? Jeg tror, der er mønter lige om lidt. Der er mønter nu. Der er mønter. Get the coins. Ja, det er godt. Hvem er det, der henter mønter dernede? Er det Alien? Det er godt, El. Det er mig. Det vil. Kom med det, kom op igen! Ja, det er den. Det er mig. Det er 100 ved dig. Det er godt, den der. El, kan du tage næste mønt? Jeg tror, der er clear. Go, mønt. Du er et design, mand. Jeg tager mønten nu. Go, El. Ja, det er godt. Du bliver opdaget nu, El. Hop, løb. Ja, hvad du kan. Det er også smuk ind. Gå det væk, mand. Nej, gå det væk, sådan skal. Ellen er død. Sådan, så tæller som win. Okay. What? Yeah. What, er du en banan? En lille banan. Nej, den er i sådan, det er 2 mønter så far. Det går ved du, hvor den sidste er? Sådan! Bare bliv ved med det der! Sådan der! Han er blevet campingvogn! Jeg er out to campon! Så er du sikker på at få møn. Ja! Han er campingvogn, og han har sindssygt meget liv! Tordenskold! Hvordan kan du ikke se ham? Han render rundt som en stor pink campingvogn! Prøv at se! Jeg kan bare hente mønter med campingvognen! Ja. Jeg tænker, du har ødelagt glasset. Du stopper det! Jeg kan komme forbi! Jeg kan ikke komme forbi! Nej! Vent, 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 vent til det der. Vi skriver victory i stedet for. 12 point, man. Det var hyggeligt, uanset hvad. Det skal I vide. Golden fik lige så mange point, som hele et modsat hold gjorde. Det... Hold. Ja, det snakker vi omkring. Jeg synes, I alle sammen skylder Golden en tak. Tak for win, som altid. Så husk lige at give videoen et kæmpe stort like. Husk også efter at dislike, for det var ikke lige videoen, så længe der er i dislike. Fortæl om det. Det er altid meget enkelt. Du har lavet dislike over på Lasses kanal. Sidst, men ikke mindst. Dislike over på Lasses kanal. Hvis du gerne vil have det. Næste gang, jeg lægger video ud. Hvem er det sagt? Så er der ikke så meget mindst at sige. Så, pøj, folkens. Krav!